Så skynd dig at flytte dig, Kasper. Woohoo! Åh, Karl! Molly! Åh nej. Karl! Hold op. I er jo bitte gale, unger. Kommer Karl susende. Så tjekker I derind. Og vi har et styrt. Molly er styrtet. Okay. Kan du køre derind, Peter? Molly? Ja. Drenge, prøv at se der. Molly, prøv at trække vanten op. Vi slukker lige kameraet her, ikke? Nu kommer Peter lige bare pupper og bu. Tak, Peter. Karl, vent lige lidt. Mette, kan du bede min søn vente?